Jeg har valgt at kalde mit foredrag for 1864, et år, der rystede Danmark. Og baggrunden for det er, at jeg har en opfattelse af, at 1864 er et år, som har haft meget stor betydning for Danmarks historie. Det er ikke noget særligt kontroversielt synspunkt, og de fleste, der har beskæftiget sig både med 1864 og perioden deromkring, er dybest set enige i det. Men jeg synes, det er vigtigt at gøre sig klart, hvilken betydning 1864 har haft både umiddelbart derefter, men også i et lidt længere perspektiv. 1864 var det år, hvor Danmark tabte stort i krigen mod Preussen og imod Østrig. Det er også det år, hvor Danmark tabte omkring en tredjedel af sit areal og ca. 40% af sine indbyggere. Altså sådan rent fysisk på kortet her. Det område, der går fra Kongeåen mellem Kolding og Ribe og ned til lige syd for Hamborg. Altså det område, der er Slesvig-Holsten og Lauenburg. Og så var det år, der betød, at omkring 200.000 danskere, eller dansksindede slesviger, de kom til at leve under først preussisk, senere tysk herredømme helt frem til 1920. Mit oplæg, det er primært fokuseret på perioden op til 1864 og perioden efter 1864, men selve krigen fylder mindre. Jeg argumenterer for, at 1864 på en lang række punkter repræsenterer et brud i dansk historie. Hidtil havde Danmark været altså økonomisk, politisk og mentalt været rettet meget mod syd, hvor man kan sige, at efter 1864 blev det i væsentlig højere grad, i hvert fald efterhånden, mere rettet mod vest. Det gælder især, når vi taler økonomisk og mentalt. Så er 1864 også et år, hvor Danmark gik fra at være en stat med flere forskellige nationaliteter under sig, altså det man normalt kalder en helstat, til at blive en ret homogen nationalstat. Og 1864 betød, at Danmark indiskutabelt var at regne efterfølgende som en småstat i Europa, altså en stat, der økonomisk og militært var svag. Og endelig kan man sige, at 1864 betød, at Danmark gik fra at føre en forholdsvis offensiv udenrigspolitik, i hvert fald når vi tager det i forhold til Slesvig-spørgsmålet, til efterfølgende at følge en meget mere defensiv neutralitetspolitik i hele perioden frem til efter afslutningen af 2. verdenskrig i 1945. Krigen i 1864 var den anden af 2 krige om Slesvig. Den første krig, det var Treårskrigen, der forløb fra 1848 til 1851. Og Treårskrigen må betragtes som borgerkrig mellem Danmark og en slesvig-holstensk oprørshær, som blev støttet af Preussen. De nationalliberale i Danmark, det vil sige, det var mest i København, ønskede, at der skulle være en fri forfatning mellem Danmark og Slesvig. Og i 1848, der accepterede den danske konge Frederik 7. det her krav om, at der skulle skrives en fri forfatning. Og kan man sige, det var den direkte årsag til, at Treårskrigen brød ud, altså den første slesvigske krig brød ud. Under Treårskrigen var der meget stor indblanding af de europæiske stormagter på det her tidspunkt. England, eller Storbritannien, var ikke blot Europas, men hele verdens stærke magt her i omkring eller midten af 1800-tallet. Det var det økonomiske, og det var det militært. Rusland, som man så ikke kan se på kortet, men vi ved jo alle sammen, at det ligger over til øst, var en anden stormagt. Og både England og Rusland, især England og Rusland, var meget aktive på dansk side i den første slesvigske krig, altså Treårskrigen. Hvorimod man kan sige, at Frankrig de stod lidt mere på sidelinjen. Preussen deltog oprindeligt eller i en indledende fase af Treårskrigen på Slesvig-Holstens side, men blev presset ud af de øvrige europæiske stormagter, altså især England og Rusland. Og det betød, at Danmark efter afslutningen af Treårskrigen fik lov til at beholde
Slesvig og Holsten. Altså de var fortsat en del af den danske stat, men det skete under forudsætning af, at de forblev selvstændige enheder, de forblev selvstændige fyrstendømmer, og at Slesvig ikke blev snuppet af Danmark, kongeriget Danmark og underlagt Danmark. Op gennem 1850'erne førte den danske regering, hvor der nu var kommet nationalliberale politikere med som ministre, de førte en forholdsvis hård dansk nationalpolitik i Slesvig, med fokus på at få omvendt den slesvigske befolkning, sådan at de i hvert fald bakkede op omkring Danmark. Altså sprogpolitikken var et meget centralt punkt i den her forholdsvis hårde dansk nationalpolitik, der blev gennemført i løbet af 1850'erne. Og også op igennem 1850'erne vedblev det at være et stærkt ønske hos de nationale liberale, der var med i regeringen, at kongeriget Danmark og Slesvig skulle slås sammen med en fælles fri forfatning. Man kan sige, at den forholdsvis hårde politik i Slesvig slog fejl. Det er den korte udlægning. I hvert fald kan medføre den store utilfredshed i Slesvig blandt de tysksindede i befolkningen dernede. Men også utilfredshed i virkeligheden, selvfølgelig i Preussen, men også blandt andre europæiske magter på det her tidspunkt, som ikke synes, at det var en særlig velvalgt politik. Og især når man når frem til 1863 med den såkaldte novemberforfatning, altså den danske regering og den danske rigsdag vedtog en forfatning gældende for både kongeriget Danmark og Slesvig, kan man sige, at man ragede sig ud i problemer. Det var en klar provokation, kan man sige, selvfølgelig af den tysksindede del af befolkningen i Slesvig-Holsten. Det var også en klar provokation af gode grunde af Preussen og af Østrig, som også var tysktalende område. Men det var i virkeligheden også en provokation af de øvrige europæiske stormagter, som altså efter afslutningen af treårskrigen havde betinget sig, at en sammenlægning af Danmark og Slesvig ikke kunne finde sted. Så man kan sige, at med den her novemberforfatning, som blev vedtaget der i november 1863, der lykkedes det Danmark at rage uklar med ret mange parter rundt omkring i Europa. Og vel også, at man nærmest selv bad om de her problemer, som udviklede sig i 1864 via den politik, man havde ført. På tysk side, eller på preussisk side, var man op imod en magt. Det her det er en karikaturtegning fra 1863 i et satirisk hæfte, der hed Folkets Næse. Hovedteksten her, det er den stakkels blinde mand og hans hund, hvor den stakkels blinde mand altså er den preussiske konge Wilhelm den første, ham der efter den tyske forening i 1871 blev til den første kejser i Tyskland, Wilhelm den første, som bliver trukket rundt i manesien her af Otto von Bismarck, altså ham, der efterfølgende blev kansler i det forenede Tyskland. Som billedet her egentlig antyder, er det i høj grad et spørgsmål, om man fra dansk side, det vil sige den danske regering og den danske konge, egentlig var klar over, hvem man var op imod. Og hvem det var, man havde rodet sig uklar med under krigen, eller den krig, der var ved at udvikle sig der i 1864. Og det er også et spørgsmål, om man egentlig har været klar over, hvilken interesse især Bismarck havde i at føre en krig i Slesvig, fordi det også tjente et indrigspolitisk formål for ham i et opgør med forskellige liberale kræfter i Preussen. Selve krigen i 1864 er i høj grad kendetegnet ved at en dansk underlegenhed i forhold til sine modstandere. Det gælder rent numerisk, altså at der var langt færre danske soldater i forhold til preussisk-østrigske soldater på den anden side. Men det gælder også rent våbenteknologisk og udrustningsmæssigt, hvor de danske styrker var klart underlegen. Krigen bryder ud i begyndelsen af februar 1864, og inden at den for alvor er kommet i gang, har man ellers tilbagetrækning fra Dannevirke. At man faktisk inden at man kampene begynder omkring Dannevirke, vælger den danske hærledelse at trække tropperne tilbage. Dannevirke, der ligger nede ved Slesvig, altså byen Slesvig, og som var hovedforsvarsværket under krigen i 1864. Det gav mildt sagt
det gav et stort slag i København, hvor der egentlig var blevet opbygget en fuldstændig urealistisk forventning om sejr i krigen. Og det er klart, det gav mildt sagt problemer i forhold til befolkningen, når man altså på et meget, meget tidligt tidspunkt vælger at trække sig fra kampene. Tropperne de blev i første omgang trukket, eller hovedparten af dem blev trukket til Dybbøl, og Dybbøl Banke, som altså blev den her hovedkampplads, kan man sige, under krigen i 1864. Men ellers også, at de tyske tropper, eller de preussisk-østrigske tropper retter, trængte op igennem Slesvig og helt op til Kolding og Fredericia. Det er især slaget på Dybbøl Banke den 18. april, der kom til at stå centralt i forhold til krigshandlingerne under krigen i 1864. Og man kan på museet på Dybbøl Banke følge, hvad der skete rent militært, ligesom at der senest af Tom Buk-Swienty har skrevet nogle ganske glimrende bøger om selve slaget i 1864. Der bliver indgået eller i hvert fald en våbenhvile i starten af maj 1864, og derefter går man så i gang med at prøve at forhandle omkring freden. Man kan også sige, at i forbindelse med de her fredsforhandlinger, som udspiller sig, kommer Bismarck med et ganske overraskende udspil om en deling af Slesvig. Der er forskellige, og det kortet viser her, der er forskellige forslag i spil, dels fra preussisk side, dels fra dansk side, og dels fra international side, om en deling af Slesvig. Under hånden får den danske regering tilbudt, at en deling af Slesvig, hvor grænsen ville komme til at gå nogenlunde, hvor den nuværende grænse mellem Danmark og Tyskland går, altså den grænse fra 1920. Det vil man ikke acceptere fra dansk side. Det er der flere grunde til, eller det kan der gives flere grunde til, men en af grundene er, at den danske konge, Christian den 9., var født og opvokset i Glücksburg, der ligger på den sydlige side af Flensborg Fjord. Ved en deling, som foreslået altså her, ville det have betydet, at hans fødehjem var kommet til at ligge på den forkerte side af grænsen. Det kan i hvert fald være en af grundene til, at man fra dansk side ikke ville acceptere en foreslået deling som den her. Resultatet var, at krigen den brød ud igen i slutningen af juni måned 1864, og efter ganske få dage faldt Als, og efter 3 uger kan man sige, at der var man nødt til at indgå en ny våbenhvile, hvor man fra dansk side altså havde mistet det hele. At på det tidspunkt var det ikke en mulighed med en deling af Slesvig. Kigger man på et nyt kort omkring, hvad betød det her? Som sagt indledningsvis, det betyder cirka en tredjedel af arealet, og det betyder cirka 40% af indbyggerne. Forståelsen af kortet her er, at i de områder, det er et kort, der er tegnet i 1855 af det statistiske departement, og forståelsen af det er, at de områder, jo rødere de er, jo højere var befolkningstætheden. Så det betyder, at i den danske helstat her, i området helt mod syd, altså ned mod Hamborg, var der en meget høj befolkningstæthed. Ikke alene kan man sige, at det betyder så stor afståelse af landområder og befolkning, men også, at Slesvig-Holsten var et relativt veludviklet område økonomisk. Landbruget i Slesvig-Holsten, især i Holsten, var relativt veludviklet og effektivt, ligesom at det var det område af den danske helstat, som var forholdsvis langt fremme i industrialiseringen. I hvert fald, hvis man måler det i forhold til kongeriget Danmark. Så det vil sige, det faktuelle tab for Danmark kan vanskeligt overdrives. Erindringen omkring krigen i 1864 har jeg sådan lige kort berørt, men i hvert fald kan man sige, at mentalt eller erindringsmæssigt har krigen i 1864 haft meget langt rækkende virkning. Nederlaget betød, altså det klare nederlag betød, at der var meget få helte på dansk side at referere til. Billedet her er den danske dragon Niels Kelsen, der kæmper her mod en stor preussisk-østrigsk overmagt. Niels Kelsen har taget sin sabel over i venstre hånd og kæmper videre. Så det vil sige, at fortællingen om Niels Kelsen, den menige soldat, blev i høj grad den positive fortælling, der er kommet efter afslutningen af krigen. Hvorimod det i hvert fald er kendetegnende og interessant, at der ikke er nogen helteberetninger omkring ledelsen, for eksempel militær ledelse eller andre. Og en entydig indikation af ikke, at Danmark i den grad havde fået tæsk under den her krig på alle mulige måder.
I årene efter 1864 har man jo så behov for, internt kan man sige i Danmark, at samle sig. Beholde det, som var tilbage. Under det her udtryk, hvad ud af tabes skal indad vindes, blev i den grad et slogan, eller i årene efter nederlaget i 1864. Det er blevet tillagt hederopdyrkningens hovedmand, Enrico Dalgas, hvilket ikke er helt korrekt, men det er for så vidt ligegyldigt i den her sammenhæng, fordi det i høj grad blev knyttet til opdyrkningen af heden og udviklingen af det danske samfund i årene efter 1864. Infrastrukturen blev udviklet meget, altså hvis vi taler jernbane, veje, færgeruter osv., i årtierne efter 1864. Landbruget blev også udviklet i et lidt længere perspektiv, kan man sige, en omstilling fra den produktionsform, man har haft tidligere, primært via korn og andet, til at producere især mælk og svinekød, og i slutningen af århundredet også med andelsbevægelsen, med andelsmejerierne, med andelsslagterierne, til at forarbejde de her varer, og i høj grad at få eksporteret de landbrugsvarer, der blev produceret, og lige så vel, at en industrialisering blev skudt i gang, i hvert fald i de sidste årtier af 1800-tallet. Det er en interessant pointe, at det især på det økonomiske område, og til en vis grad på det politiske område, men især altså det økonomiske, var, at forbindelserne mod vest kom til at gå mod vest, hvor de tidligere havde gået mod syd. Nederlaget i 1864 var naturligvis ikke den eneste grund til, at de her handelsrelationer mellem Danmark og Storbritannien blev udviklet markant i årene i sidste halvdel af 1800-tallet, men det var i hvert fald en vigtig grund til det også. Og at England eller Storbritannien helt frem til 1960'erne har været det klart største marked for eksporten af danske landbrugsvarer og den danske eksport generelt. Hvorimod eksporten til Tyskland har været langt mere beskeden. Der er der heller ikke nogen tvivl om, at hovedparten af den danske befolkning har vendt sig mere mod vest end imod syd. Illustreret ved, at under begge verdenskrige, både 1. og 2. verdenskrig, er der ikke nogen tvivl om, at hovedparten af den danske befolkning har holdt med England i den konflikt, eller de konflikter. Så kan man sige, at en anden vigtig pointe jo er, at efter 1864, som sagt, var der omkring op mod 200.000 dansksindede, der kom til at leve under fremmed herredømme i mere end 50 år. Her illustreret ved, at kong Christian X i 1920 i forbindelse med genforeningen rider ind i Sønderjylland. Et billede, som hænger på Sønderborg Slot. Slesvig-Holsten blev meget hurtigt efter nederlaget i 1864 gjort til en preussisk provins, og efter Tysklands samling i 1871 altså til en tysk provins. Og løbende, men især op igennem 1890'erne, kan man i den grad tale om en stærk tysk undertrykkelse af det danske mindretal i Slesvig. Med egentlig udvisning af dansksindede og med en assimileringspolitik, altså et forsøg på at gøre de her dansksindede til tysksindede i stedet for en kraftig politik i den retning, især i 1890'erne og i begyndelsen af 1900-tallet. Nederlaget i 1864 kommer jo så også til at betyde, at mange dansksindede unge mænd kom til at kæmpe på tysk side under 1. verdenskrig. Så da Christian X her i 1920 kun rider ind i Sønderland, så var det ikke bare en stor national begivenhed og stor betydning for sønderjyderne, men det var det for hele Danmark. Og rundt omkring i Danmark altså rigtig mange mindesteder i forbindelse med genforeningen i 1920. Og så en tredje vigtig pointe er, som sagt indledningsvis også, at Danmark virkelig ændrer sin udenrigspolitik markant efter nederlaget i 1864. Og at den her defensiv neutralitetspolitik altså ikke bare kører frem til 1920, men i virkeligheden til efter afslutningen af 2. verdenskrig. Her illustreret ved Jensenius karikaturtegning i Blæksprutten fra 1937, hvor man kan sige,
det lille danske handelsskib her med flæsk til England sejler rundt i mildt sagt stormfuldt farvand i perioden herop til udbruddet af 2. verdenskrig. Men altså i hvert fald, at man fra dansk side stadigvæk forsøger at køre en neutral linje. Man kan så også sige, at altså nu bagefter, sådan vi alle sammen ved, at Danmark blev besat under 2. verdenskrig af tyske tropper, har det her neutralitetsbegreb og synet på neutralitetspolitikken fået noget anden klang. Men må man jo i hvert fald erkende, at frem til 2. verdenskrig lykkedes det jo så for den danske regering via den defensive politik her at holde Danmark uden for konflikter og med fokus på i hvert fald ikke at rage uklar med Tyskland længere. Godt. For så sådan lige rundt af, så er der i hvert fald god grund til at regne 1864 som et år, der rystede Danmark. At nederlaget havde nogle store både umiddelbare konsekvenser via tabet af Slesvig og Holsten og Lauenburg, men også nogle langtrækkende økonomiske, politiske og mentale konsekvenser for Danmark og for danskerne.